Og velkommen til. Jeg har haft nogle lydproblemer, og derfor lyder det her ikke super godt, og jeg beklager selvfølgelig mange gange. Det gør jeg virkelig. Men jeg håber, du kan døje med det, eller bære over med det. Og så lader vi den ligge ved det, så prøver jeg at se, om jeg ikke kan blive lidt bedre til at finde ud af det her med mikrofonværk. Goddag, YouTuber. Velkommen til. Det her er The Danish Bloombas, og det er Brian, der taler til dig. Vi skal i dag ind og kigge på nogle nominerede, fordi Supernova har startet deres nomineringsrunde op. Du hopper ind på nomineringssiden, der hedder Supernova, og så trykker du på nominer, hvis du ikke er her i forvejen selvfølgelig. Og du ruller så lidt ned, og hey, hvad kommer der? Mit navn, fedt, det fylder jeg lige ind. Sådan der. Og så ruller vi ned til næste, og der ruller du selvfølgelig også bare de informationer, du skal have ind der. Sådan der, for mit vedkommende, så er det som så. Så har vi over til blogger. Der har jeg været så egoistisk, og simpelthen bare lige tage mig selv. Så trælser jeg bare. Og det gør jeg simpelthen lige ved at trykke Ctrl C. Og det er fordi, jeg har noget kørende over i et andet vindue, hvor jeg simpelthen lige har alle de her spændende mennesker til at være parkeret og klar til at netop kan lave den her video for dig for at gøre den så kort, så jeg skal sidde og tage rundt en dels masse i alt det her. Så det jeg gør, det er nomineret til årets blogger. Det er mig. Meget egoistisk. Jeg ved det godt. Og I to, I skal bare være helt stille fra arbejde. Så godt. Næste, det er simpelthen nomineret til årets serie. Der har vi Svante, vores egen kære Svante. Her har vi simpelthen lige den her. Jeg trykker Ctrl C, og så ryger den herovre, og så siger jeg Ctrl V. Sådan. Værsgo, Svante. Så er du ombord her også. Vi har årets gamer, og der har vi simpelthen lige Thomas Carlsen himself, vores kære kasserer, og den anden ved navn Svante, der er vores formand. Jeg har søgt nettet højt og dybt og tungt, og har fundet den kære fyr her, der hedder Spy Brand Gaming. Desværre, så toppede han lige med 54 styks for ikke så længe siden, så han nåede ikke at komme ind i nomineringsrunden, men så havde jeg faktisk tænkt mig, at det skulle være ham. Han stod på 19.9, jeg tror det var så 35 eller sådan noget, den stil, der sidst var inde og kigge på mig. Så det kan ikke være ham, desværre. Han røg over de 20.000, men tillykke, stort tillykke til ham, fordi han er kommet så langt. Det er jo altid rart. Vi skal have fat i årets collab, og der har vi simpelthen lige vores her kære egen gamer, Nils, som har toppet sig sammen med en, der hedder LVM. Og den er inde her. Så det du skal have, er, at du skal finde den video, du gerne vil nominere, eller den person, du gerne vil nominere, og så tager du og kopierer deres link, og så kører du op, og så prøver du den simpelthen lige ind der, hvor du synes, den passer bedst. Så det var vores collab med Nils. Så har vi simpelthen en, jeg synes er ret fantastisk og ret underholdende person. Han har lavet sang, så den låner jeg pænt. Og den her fyr, vi snakker om her, det er simpelthen lige ingen ringer end Crazy Dane TV. Han har lavet en sang, og det er en anti-diss track til Johnny Gade. Den kommer ind der. Vær snarlig. Hvem har vi som humoristisk sans? Skulle jeg ikke gætte på, også er Sapsusio. Det er selv samme person. Han hedder endnu en gang Crazy Dane TV. Og han ryger lige ind her. Sådan der. Han har godt humør, og han har valgt at lave en prank sammen med sin kone på deres børn. Det kan det kun måske. Nomineret til årets regering. Der har jeg simpelthen valgt at være egoistisk igen. Sorry. Sådan er jeg bare. Og jeg har valgt at tage en af mine YouTube-clips, som jeg har brugt ufattelig lang tid på at skabe alle materialer sammen til, og den kopierer jeg selvfølgelig også lige linket på, og så smider den over i. Og hvorfor var det lige, at jeg valgte at sige, at den skulle være der? Jo, og hvorfor tog den så lang tid? Det var fordi, jeg skulle have alle billederne med fra de forskellige optagelser. Men nu prøver jeg at tage en kigger på den. Jeg synes selv faktisk, at den er ret så godt lavet. Men igen, vi er jo alle sammen begyndt et eller andet sted, og jeg havde store ambitioner om mig selv. Det skal jeg også være plads til. Ja, over til det. Så har vi årets video. Hvem er det? Jo, Sapsusen. Det er vores egen kære skeptik. Han har altid nogle fantastiske udsagn og nogle fantastiske holdninger og meninger om stort set alt. Jeg ved godt, den her den går måske ikke lige helt ind under kategori, men det er faktisk den bedste tanke for mit vedkommende i forhold til fashion. Og det her er en video, der drejer sig om et walk-in closet, som han er i gang med at kaste sig ud i. Det er det eneste sted, jeg kan finde det plads til vores kære håndværker. Vi går herover, så planter vi den her i beauty and fashion. Vær så god. Så må vi se, om der bliver godtaget. Jeg tvivler på, at man er nødt til at tage en chance engang med den her i livet. Og det der, det bliver en af mine. Men ellers, så vil jeg så vælge at sige, at jeg nominerer ham her til at være nomineret til årets Supernova. Jeg giver ham sgu lige en chance for den der. Fordi ind, det synes jeg aldeles han skal. Fordi han har faktisk noget interessant. Gør det selv projekt at køre med. Og han er altså ikke helt. Så tror jeg gerne, jeg er ikke en robot. Og så vil jeg hermed gerne nominere. Sådan, det var min nominering. Det var det, jeg lavede. Og jeg håber, at du går ind og gør det samme. Så vælger din, find ud af, hvad du gerne vil, og hvem du gerne vil nominere. Og rigtig, rigtig god fornøjelse. Og held og lykke, knæk og bræk til os alle sammen. Og må den bedste YouTuber vinde. Kan I have en god dag. Tusind tak, fordi du fulgte med. Og see you, take care, cheers, adios amigos. Bye bye. Bye.